og alle jer andre. I dag laver jeg en video for vores mave. Stabilitet egentlig er core i det hele taget. Jeg prøver at lave en video, hvor vi ikke bruger vores knæ så meget. Det er der blevet ønsket. Så prøver jeg at lave en video. Hvis I har det derhjemme, så skal I have de her på 1,5 kilo. I må gerne tage mere. Det er ikke et behov, eller det er ikke nødvendigt, at I har dem. Men det er sådan lige for at give en lille ekstra kolorit. Så skal I have vores kære vaskeklude, eller karklude, eller hvad I har. Det kan også være et viskestykke. I skal bare kunne bruge dem til at glide på gulvet. Så gerne sådan en eller anden meld farve på, så kører det. God fornøjelse! Vi starter med at lave en planke, hvor vores vægt skal ind og ud. Og I kan med fordel stå på vægten her. Det beskytter håndledet en lille smule. Vi stiller os i en planke, så skal vægten ind og ud. Og vi skal lave 30. Så der er altså ikke ur på nu. Nu skal vi tælle i stedet for. Så det vil sige, at vi laver øvelserne langsomt. Vi skal helt op. Pas på ikke at stå her med numsen i sky, numsen ned. Og så skal den inderne, og den skal helt derind, hvor I ikke kan mere. Men ikke indtil I kommer ned her. Så inderne der og op. 30 styk. Pas på skulderen herovre. Når jeg har stået lidt tid, så har man det med at hænge i skulderen. Skulderen skal væk fra øret. Jeg viser det lige til den anden side, så I kan se det, for I skal have 30, både med højre og med venstre. Så den kører ind under der, og så op. I bliver ved med at kigge efter den hånd, der laver noget. Spænder i maven hele tiden. Skulderen væk fra ørerne hele tiden. Og numsen ned. Så spænder I selvfølgelig op i jeres bækken. Hånden der er hernede, hvis I har den på vægten. Sørg for, at det er lige håndled, ikke knækket. I kan også bare stå hernede. Jeg viser det lige udbækken. Der ser det sådan her ud. Hvis I ikke kan stå her, så kommer I derned. Eller op på en sofa, op og ligge der. Det er nummeret endnu lettere igen. Så er du lige begyndt op på sofaen og lav den der. Så ligger du bare herom og gør sådan der. Selvfølgelig med strakt ben. Godt. Så skal vi ned på ryggen med de her ting. Så skal vi have vores knæ op til næsen. Kom herned, fingrene ved siden af ørerne. Ikke noget med at holde på hovedet eller holde om bag ved nakken, fordi så har vi det med at hive i vores nakke. Det er knæene, der arbejder. Næsen skal også op mod. Pas på tænderne, hvis I bliver for ivrige. Så op der. Det er knæene op. Numsen skal op mod himlen. Og det er det sidste stykke der gør, at vi træner det her helt hernede. Vil man lave en lille ekstra dimension på det, så ser den sådan her ud. Ind og ud. Ind, der skal I bare love mig, at I har jeres lænderyg i jorden hele tiden. Presser den ned. Presser den ned. Der er også 30 af dem her. Eller hvis I gerne vil have jeres overkrop med, så skal vi lige dem tilbage. Og har lidt problemer med jeres nakke, tager I fat i, hvad I nu ligger på, om det er et håndklæde eller hvad det er, så løfter I bare sådan her. Så bliver I stille og roligt stærkere her og stærkere her. Så kommer det med. Og I skulle meget gerne begynde at kunne mærke helt ned fra skamben og hele vejen op, at I ejer en mave nu. Ellers så tager I bare 30 mere. Men det er egentlig ikke meningen, det er bare 30 stykker. Nå, så skal vi i gang med vores karklude. Vi skal have en på hver fod. Gerne lægge den dobbelt, medmindre I har et håndklæde. Så skal vi ud og stå i en planke. Numsen nedad, og så bare ud. 30 gange. Igen, skuldrene væk fra ørerne. Ikke noget med at komme ned og hænge der. Deroppe. Forestil jer, at det her stykke skal op mod himlen. Så har I nemlig en styrke. Står I op. Ja, og styrker jeres skulder, i stedet for at komme ned og hænge i skulderledet.
Der ligger en masse små ledbånd dernede, som I hænger i. Det er ikke meningen. Vi skal have vores styrke. Husk at trække vejret hele tiden. Numsen nedad. Når det begynder sådan at blive lidt hårdt, har det med lige at ændre lidt. No. Dernede. Spred. Skulle I meget gerne mærke det også lige så stille på ydersiden af jeres hofte. Så skal vi ned, når vi har taget 30 af dem, skal vi ned og ligge på ryggen og røre vores fod. Der kan vi igen tage måtten. Det er ikke sikkert, I behøver. Skal vi ned her? Benene 90 grader, både der og her. Vil man have lidt mere, så gør man sådan her. Gør lidt mere ud over. Armene herned, så gælder det også om at komme ned og røre. Jeg ved godt, I ikke deroppe skal med. Vi skal derned. Men forestil jer, I skal ned og røre. Så I roterer både her og her. Den her er rigtig god til at få talje, fordi I simpelthen bruger de mavemuskler, der ligger på skrå her. I bruger også de lige. Og det her er sådan 1, 2, 3, 4, 5. Begynder det at gå ondt i jeres nakke, så ligger jeg bare ned. Måske endda lige strækker en gang. Kommer med igen. De 30, I skal tage, de må godt tage lang tid. I skal bare tage 30. I skal ikke gå ud på toilet og hvile imens. Så lang tid pause skal I ikke have. Måske lige et sekund. Dyb indånd, og så fortsæt igen. Pres jer selv. Når I begynder at tænke, nu kan jeg ikke mere, så tager I lige 4 mere. Lille pause, og så kommer I igen. Så kan det godt være, at I bare kan tage 8, og så kommer I igen, og så sidste gang måske bare 2, og så er I færdige. Men 30, det skal I tage. Sidste øvelse. Der skal vi have karkluden ud. Sidste øvelse. Stå med vores hænder på karkluden. Og stå her, og så siger vi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Stille og roligt derudad. I behøver ikke en karklud med, det ved jeg godt. Men det er fordi, jeg regner med, at I er ved at være lidt svedige. Og så går det ikke lige så godt, hvis man gør det sådan her. I bestemmer selvfølgelig selv. Pas på, når I kører ud til siden, at I ikke taber hoften. Spænding i maven. Hvis I har en rigtig god mave, så laver I ikke lidt anderledes. Tag 1,5 kilo vægte, eller hvis I har nogle skiver af vægt, enten nede i centret eller hjemme, eller hvor I har dem, eller hvis I har den der bold, I måske har syet, så tager I den her og kører sådan der. Og det er jo 30 alt i alt. Jeg tror, jeg var lidt god ved at sige, at det her det var 1. 2 tror jeg kom til at tælle. Det er jo 1. 2. Så skal vi tælle. 3. Yes. 30 styk. Alt i alt. Skriv lige til mig, hvad I synes om det. Om det er sådan her, det skal gøres, når det ikke skal gå ud over knæene. Jeg håber, I kan mærke jeres mave i morgen. Rigtig god fornøjelse.